Skidt ved det. Nå. Hallo. Nej, penge. Hold da kæft. Penge. Hvem fanden er du inde i mit hus? Eller mit onkels hus. Hallo. Hvad laver du, hva'? Hvad laver du? Hvad? Hvad laver du? Undskyld, hvad? The prophecy. The crap. Ja. Værsgo. Det er lidt... Det er ikke noget, du skal åbne, fordi det er ikke noget, det er Tak. Ja, så fik du nok lige den på den rene. Jeg vil ikke komme tilbage. Nej, det giver jeg. Jeg skal have min heksehat. Hvad fanden laver du? Nu går jeg. Kom tilbage, Ove. Oj. Sådan. Oh crap. Head. Det er sgu da det, jeg hedder. Du bliver nødt til. Bliver nødt til hvad? Jeg må finde svar. Hos Brian. Kom Brian, nu går vi ud i marken. Nej, jeg vil ikke måde. Du kan bare vende om så. Nej, jeg vil Vend om med dig så. Nej, jeg vil ikke. Du har taget min pind helt ud, så gider jeg ikke tage gå tilbage med den. Hold din kæft og gå. Nej, nu går jeg ikke et skridt længere. Vi skal igennem slangemarken. Der er fulde slanger og græshopper og biler. Kom nu. Og mus og rotter. Jeg kan ikke lide det. Kom nu. Jeg kan ikke lide det. Kom nu. Jeg kan ikke lide det. Du skal ikke Jeg kan ikke lide det. Brian. Jeg kan ikke lide det. Brian. Hold nu op. Brian. Når du siger det på den måde. Okay, du er en god ven. Når du siger Brian. Kom nu. Kom nu. Du skal bare gå videre og hakke pinden ned i dyrene. Sådan her. Der røg lige en slange. Yeah. Ew, pretty goddamn gross. Ja, nu bliver jeg sådan... Dejlig følelse. Ja, det skal bare kigge på noget. Ja. Lad os skide, gruppeskide. Okay, så kom nu. Ja. Ja. La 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 la. Ja. Så. Klamt ud. Det var en dårlig snegle, vi fik fat på der, hva'? Overbad, mand. Hold da kæft. Ja, sådan der, ja. Hold nu op med at snakke. Undskyld.